Skal jeg sige hej Charlotte? Den er start. Hej Charlotte. Vi har valgt nummeret Faxe Kondi med Klumpen og Raske Penge. Og vi giver et kort resumé af tekstens indhold. Og sangen den omhandler Faxe Kondi og jeg-fortælleren, som er i dette tilfælde Klumpen og Raske Penges forhold til denne fantastiske læskedrik. Og Klumpen og Raske Penge, de fortæller en historie om deres yndlingssodavand og forbruget af sodavanden. Og det er deres rusmiddel, og der findes ingen erstatning eller andre sodavande, som kan måle sig med den. Så har vi så lavet en lille sproglig analyse af teksten. Og i videoen så ser man ham ryge en masse hash. Og det kunne blandt andet tyde på, at Faxe Kondi ikke er Faxe Kondi, men hash. Han sammenligner også Faxe Kondi med opium og rygerolie, som også kunne være et eksempel på, at det ikke er Faxe Kondi, men hash. Og på den måde så fremstiller han altså Faxe Kondi som et rusmiddel og et hallucinerende produkt. Ja, og i omkvædet der er der benyttet enderim, som også er mandrim, da der er trykstærke endelser. Det er blandt andet her, der har vi et lille eksempel, for det er min yndlingssodavand, og du ved, når du går langt ud over din forstand, der har vi de trykstærke endelser her med ND, AND og AND igen her. Og det samme med nede i flasker, eller bare mere, og så flasker. Ja. Der benyttes også usammenhængende sammenligninger. For eksempel Faxe Kondi, det bliver det her eksempel, vi har med her, sat op sammen med olie og blondie, som ligesom de alle sammen er erstatninger for hinanden. Nogle semantiske sammenligninger, dem er der også mange af. Altså selvfølgelig Faxe Kondi, som Niklas var inde på før, og Jonas bliver fremstillet som rusmiddel, blondie, en erstatning for en kvinde, og så selvfølgelig igen alle de her andre former for rusmidler, opium, rygeolie, etc. er Faxe Kondi. En karakteristik af digteret og en placering af rapperen i 3 forskellige roller. Vi har valgt at placere digterjeget i playergenren, eller måske mere en ironi på playergenren. Og det kommer til at se udtryk i hans ordvalg, eller deres ordvalg og sammenligninger. De opsætter for eksempel Faxe Kondi som en substitut til en kvinde. For eksempel når han siger, jeg drikker mere, jeg bliver tiltrukket af den olie, som var det en lille blondie. Der normalt i playergenren, der spiller du selvfølgelig på, at der er masser af damer og penge osv. Men her der er det ligesom Faxe Kondien, der er en erstatning af en blondie. Og på den måde gør han lidt grin med det. Og hele sangen, eller rappen, fremstiller også Faxe Kondi som den her cool og dyre livsstil, som alle vil leve, som netop er typisk for den her playerrolle, med at man gerne vil leve jetset-livet. Og i den her rap, der er det selvfølgelig Faxe Kondi, som bliver fremsat som den cool livsstil. Og det er også det, hernede i det her eksempel, han siger, at det er ikke for sjov, når jeg siger, at jeg har brugt ordentligt mange penge på at købe Faxe Kondi. Så det er det med, at det er den dyre, den cool jetset livsstil, som kommer til udtryk i, at han bruger rigtig, rigtig mange penge på den her Faxe Kondi. Hvordan kommer modekulturen til udtryk i teksten? Kunstneren i sangen, han gør grin med den materialistiske verden, fordi han fremstiller Faxe Kondi som noget overnaturligt, altså et overnaturligt materialistisk produkt, hvor man i forhold til andre sange, for eksempel Nick og Jay, der handler det meget om sprut, damer og penge, og Faxe Kondi det bliver ligesom fremstillet på et urealistisk højt pedestal, som en form for sprut, damer og penge. Og på den måde er sangen også et oprør mod det traditionelle, mod den traditionelle playergenre. Og det er også, som Victor sagde ovenover, det her citat her, det viser det meget godt. Så kom ind på eventuelle intertekstuelle referencer, og der har vi valgt at tage udgangspunkt i Bob Marley, som er en jamaicansk rollemodel, som var med til at starte reggae-genren, som senere blev en videreudvikling til dancehall, som Raske Penge og Klumpen de gør meget brug af, og egentlig den genre deres musik er. Og deres tekster, både dancehall og reggae, de omhandler typisk stofmisbrug og være ligeglad med det hele, være ligeglad med, hvad teksten egentlig handler om, og vanerne. Og derfor så vil vi mene, at Raske Penge og Klumpen de er blevet inspireret af tidligere reggae-sange. Og tekstens tema, det er afhængighed og forbrugskultur, og det kommer vi ind på i fortolkningen.
Og vi har valgt i fortolkningen, at teksten fokuserer raske penge og klumpen på deres forbrug af sodavand. Og det vil vi fortolke som en fremstilling af forbrugskulturen i det 21. århundrede. Altså sodavand og sukker, det er lige så meget brugsmiddel som alkohol og stoffer. Og derved er et sukkerforbrug lige så meget en afhængighed, altså lige så slemt som et stof eller alkoholmisbrug. Ja, det var det. Tak for det.